Det vi laver, det er flight case workshop. Ja, det skal bygge kasser. Ja, fordi
Fordi vi har nemlig brug for at bygge en masse flight cases til vores udstyr. Og det kan man komme og lære. Eller det skal vi finde ud af, hvad man gør. Så vil jeg bare spørge om en sidste ting. Hvis der er nogen, som har lyst til at komme her og blive med og være med på et eller andet, så skal I bare komme herned. Så kan vi også finde ud af, hvis der er nogen, jeg har lyst til at prøve på, eller om det kan være bare sådan, at om jeg bare vil hjælpe, eller I har det.